Jeg ved en ting, som ingen af de andre drenge tør. Sig det! Jeg tør! Nej! Det kan da lige så godt være dig, der skal være med, ikke? Fisk spiser orm, Gorm. Ikke kylling. Yes! Et point til mig. Øv, altså. Nå, vent. Nej, jeg var først. Hey, Karla! Se lige mig!